Vi må også give lidt stemme i det. Det griner. Godmorgen, Anders. Nu skal han snart begynde med noget ind til. Nej, det kører da fint nok indtil videre egentlig. Ja, men det er bedre, når det Skal vi lige give ham en hånd, Viborg? Sol. Det er en lokale trækmester her fra Viborg. Han hedder Anders. Han er lige fyldt 14 år. Hans favorit. Måske har det en Messi. Han er den bedste til at tricks her i Viborg. Og han er tricks sammen med nogle andre fra nogle andre byer, hvor de skal dyste ind på Rådhuspladsen. Grundlovsdag torsdag den 5. juli. Skal vi give den sidste hånd? Tak for det, Anders. Stærkt gået. Hvad siger du, Anders? Hvad skal det gælde med? Er du lige fyldt 14? Er du lige fyldt 14? Det gælder Viborg Idrætsråd support mod 100% Viborg.